Her er vi i gang med en BMW 525D F11 fra 2012. Den er kommet fra et andet værksted, der har lidt udfordringer med den. Den skriver en masse fejl inde i bilen, ABS, drivetrain fejl. Vi har så med testeren kunne se, at der mangler kommunikation til ABS-systemet. Vi er nu i gang med at finde ud af, om der mangler strømforbindelser ud til ABS-systemet, eller om ABS-enheden, der sidder herinde i hjulkassen, måske er defekt, har fået fugt. Her har vi så den fordel, at vi har en brugt ABS-enhed, vi kan montere. En ny koster omkring 15.000, og der vil kunden jo have stor fordel af at få en brugt på. Nu er der så arbejdet noget tid med fejlsøgning på F11'eren her. Vi har kigget på tidligere. Fejlen, som jeg nævnte tidligere også, var, at bilen ikke kommunikerede ordentligt med DSC-enheden, bilens antispin og ABS-system, stabilitetskontrol osv. Det var det umiddelbart testeren viste fejl på. Det viste sig, at enheden her ikke fik strøm. Altså der var gået en sikring faktisk til selve bremseenheden her. Og ved en nærmere gennemgang fandt vi ud af, at årsagen til, at sikringen sprang, var et dørhåndtag til komfortåbenssystemet. Selve dørhåndtaget, som sidder her, har en antenne monteret, som gør, at dørene låser op, når man lægger sin hånd på håndtaget. Nu har vi så sat provisorisk et brugt håndtag på, og nu kører bilen uden fejl, og alt virker som det skal. Håndtaget skal så indfarves i bilens farve, men opgaven er løst, og fejlen er fundet, selvom man ikke lige regner med, at en ABS-bremsefejl slutter med, at man skifter et dørhåndtag på højre bagdør.